Ej. Igen. Fordi den lige gik ud, det fordi at der kom sådan et latterligt produkt op. Man bare lige skulle trykke kryds ved. Skøs, mand! Fuck, det var godt skudt! Der kom en abekat og dræbte mig. Nej, men du skulle seriøst se det, Kød! Det var rent! Godt, mand! Det er godt, vi filmer det her. Dejligt! Dejligt, ja. Det er dejligt, ja. Det var bare ikke dejligt. Det er bare dejligt. Det var dejligt. Som I kan se, Der kommer en! Så har vi to. Jeg knifer ham. Skyder jo. Jeg tager ham med kniven af. Ham der er herinde. Skid. Fuck, han har lidt liv, ham der. Jeg skal have den der. Shake! Shake det, bitch. Alle boys skal. Jeg får se godt snipe, så jeg har. Ja. Er du basic? Nej, der kommer en bagfra mig også. Fuck dine bitches. Hey, sådan taler man ikke til publikum. Altså, jeg ved godt, I er bitches, men okay. Jeg er faktisk uddømt som lokal idiot. Jeg er uddømt som lokal spidiot. Ved I, hvad det er? En spidiot, det er et spidiot. Og hvis I ikke ved, hvad en spidiot er, så tag og søg på spidiot. Og ved jeg, jeg skal også tage og søge på det, for jeg ved sgu ikke, hvad det er. Spidiot, det kan ikke være så svært at finde med det. Spidiot! Og jeg troede, det var en anden af. Oh my god! Hvor er han bare god! Indenfor! Står i dækken. Klar det, der kommer en eller anden abe. Klar det, der kommer en abe. Klar det, der kommer en abe. Klar det, der kommer. Klar det, der kommer. En kæmpe abe. Nej! Det var ikke mig. Så var mig døde. Nej, det er mig, jeg var inde i mig døde. Og det er mig der trappen fra her. Vi ses YouTube. Vi har det rigtig godt. Ses YouTube. Hej YouTube. Nu begynder vi på den samme video. Men hvad er det nu, man skal bruge, når man skal spille? Er det ikke Pepsi? Ved du hvad? Vi har ikke noget Pepsi. Men vi har noget Faxi Kondi. Ja. Yeah. Men det kan vi ikke nå at hente. Jo, vi kan. Det er faktisk skide rimelig hold. Nå, men vi henter noget Faxi Kondi nu. Og nej, det gør vi faktisk ikke. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi efter banen. Det er mobilt steg, så. Vidste I godt? Jeg har kun 4 fingre. Nej, det er ikke. Han er handicap. Ja, det er. Jeg ved godt, de er handicap, men det behøver ikke at sige, vi ses. Jeg fik lige noget galt. Ja, det sker lige, når folk gør. Jeg er den øverste, det vil jeg blive ved med at være, så I venlig se den video, så jeg er fri for at blive ved med at sige, ja, jeg er nødste, hvor sej, jeg kan bygge min alko. Der er en abe. Men det behøver du ikke sige 2 gange. Jeg venter. Der var en abe, der blev skudt lige i hovedet. Lige i det gate. Lige facecam. Ej, hvor han er bare irriterende. Ej, for fanden. Fuck, en bøjse. Fuck, en bøjse, gal. Jeg kunne ikke forstå det, jeg sagde, hvad ham der redde mit liv. Hvad? Ej. Ha! Han løber helvede. Jeg knifer ham jo. Minus knifning.
Okay. Den er gang. Jeg gyder efter gammel. Og jeg giver gik og kig. Hallo! Han er pølsekæt. Og det er derfor, jeg godt vil filme en video. Der er en til. Jeg er ikke fat dum. Assist er dårligt. Racist hedder det altså. Racist. Og når fedt far bliver perfekt, så er det perfekt. Nej! Bøjse! Hey, hvem var det, der kom i level? Jeg kom i level med mit bog. Jeg fik faktisk en på Faktisk, det er ikke bare vidunderligt. Jeg fik et med mit... med mit bog. Og filen også. Den fik jeg sgu lige hårdt op i røven. Det er behøver du ikke at sige 2 gange. Det er Så I ved det. Vi er verdens dårligste til shotgun. Nej, men det er for noget vås at sige, når det er rigtigt. Det er noget gås. No. Stu, Dandy Jago. Hallo, det er Karl. Hvorfor bestiller du en burger? Fordi jeg er sulten, og det er du og Karl. Fuck, det var ikke sjovt. Ja, jeg ved godt, det er sjovt. En ACR, et guld. Det er virkelig første gang. Hey, ligger han lige der? Nå, det er en radiobil. Hvem skyder hvor der? Hvem der? Hvem skyder hvem der? Rolig, Karl. Jeg er her for at hjælpe. Kender den? Jeg er her for at hjælpe. Jeg bor i Afrika, jeg er helst Hvis I vil vide, hvor vi bor, ikke? Skal I bare lige vide. Vi bor i Norge, for helvede. For helvede. Og hvis I vil være med i en af vores videoer, så må I meget gerne det. Er der ikke sådan nogle spiller derinde? Bagfra, hvad helvede! Så er det ikke kommet. Så ramte han nu for helvede i hovedet. For helvede, det er din kappe. Ja, min kappe, det røg sgu lige ud over mit skød for helvede. Jeg siger bøjse. Jeg ved godt, jeg bøjse 2 gange, altså. For helvede, hvorfor stammer du fra bøjselandet? Fordi jeg er rigtig bøjse. Jeg var så tæt på! Nu skal jeg ud, han er faktisk konde. Vi ses, YouTube! Nej!
Vi er tilbage igen med noget morfærd. Mortfærd. Ja, igen. Altså, vi er lige gået i gang, altså Vi skulle lige ud og have nogle faktisk kunder. Vi har taget med ind, altså. Det behøver cirka at sige 2 gange. Det er det så ikke lige min elskede bane. Prøv at se her. Faxe Kondi. Ej. Yndlings. Wanna know det